Der findes en lang række effekter i Adobe Premiere Elements, der kan være med til at gøre din film mere seværdig. En af de mest benyttede er Dissolve, det vil sige en overblænding eller et mix mellem to billeder. I denne her video vil jeg fortælle, hvordan du bruger Dissolve-effekten i din film. For at finde effekterne skal du gå i Edit Mode. Her finder du alverdens billedeffekter. Men Dissolve, eller overblændingen, er en type effekt, der kaldes Transition og ligger her. Transition betyder overgang og er altså en effekt, der ligger i overgangen mellem to klip på tidslinjen. Og her lidt nede ligger forskellige Dissolve-effekter, og jeg vælger den her Cross Dissolve og trækker den ganske enkelt hen i overgangen mellem de to klip, hvor jeg ønsker effekten. Nu kan vi se, at effekten ligger her, symboliseret med en transition-pil. Vi kan også se, at der er kommet en rød streg her over tidslinjen. Det betyder, at Adobe Premiere Elements ikke sådan bare lige kan afspille effekten. Den skal først beregne, hvordan billedet ser ud. Det kaldes at rendere og vælges her i menuen Timeline. Der ligger den Render Work Area. Se, nu beregner Premiere Elements, hvordan det færdige billede skal se ud. Når den er færdig, er den røde streg væk, den er erstattet af en grøn, og vi kan afspille vores film for at se overblændingen mellem de to billeder. Hvis vi også vil have en cross dissolve på næste klip, går vi igen i effektmappen og trækker effekten hen mellem klippene. Igen kom der en rød streg, så vi skal rendere, før vi kan se klippet. Hvis man lægger en cross dissolve i starten eller slutningen af filmen, hvor der ikke er noget klip på den ene side af effekten, vil Premiere Elements fade i sort. Nu kan vi se, at det kræver ingen rendering, så vi kan se resultatet med det samme. Hvis jeg nu vil ændre længden på effekten, det vil sige den tid overblændingen tager, kan jeg blot dobbeltklikke på effekten. Og i vinduet her får jeg nu mulighed for at ændre, hvor lang tid dissolven skal tage. Jo større klodsen her er, desto længere tid tager dissolven. Nu er den for eksempel lang, og nu er den kort. Hvis vinduet ser lidt anderledes ud, for eksempel sådan her, så skal man blot trykke på symbolet her, så kommer klodsen, man kan trække i, til syne. Jeg vil gerne have den lang, så jeg forlænger den lidt og trykker på knappen Done. Fordi jeg har ændret effekten, bliver jeg nødt til at rendere igen. Det kan jeg se, fordi den røde streg er tilbage. Og vi kan se resultatet. Skal en effekt slettes, skal den blot markeres, så den bliver lys, og så kan man trykke på Delete-knappen. Væk er effekten.